hjælpe med vasketøjet? Ja, selvfølgelig. Hvor skal det hen? Det skal bare lige hernede. Okay. Det tager ikke så lang tid. Det er 1. februar, og klokken er 17:00. Politiet har lige modtaget den tredje melding om et forsvundet barn inden for den sidste måned. Denne gang er det 10-årige Lise, der sidst er set omkring klokken 13:30 i dag. Fælles for alle tre børn er, at de er forsvundet, efter de har været i års svømmehal. Politiet efterforsker lige nu sagen, så hvis nogen har info, der kan hjælpe der, skal man kontakte dem på 114. Og vil du ikke lige hjælpe mig? Jo, bare lige herovre. Ja. Det er bare lige det her, vi skal have dernede. Okay. Det er bare hernede. Ej, det har jeg altså ikke tid til det her. Jo, kom nu bare. Ej, det har jeg ikke tid til. Jo, kom så.